ja, så dem jeg jo lige at vise jer den magiske svævende vandhane, der henter vand direkte ud af fugtigheden i luften. Det er noget, som er rigtig, rigtig godt, fordi luftfugtigheden det er med til den globale opvarmning. Så sådan en vandhane her, som henter luftfugtighed ud og skubber den ned i jorden. Det er en fantastisk lille ting, så den skal I da også lige have med.